Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det tirsdag, og ja, jeg har næsten lige fået sat hår og sådan noget. Og så har jeg sat vloggen fra i går til at uploade her. Den siger op 1% uploadet. Wow. Og jeg har simpelthen haft bøvlet med at få sat den i gang med at opleve, fordi det internet ikke gad os at samarbejde, men nu ser det derude som, at det vil samarbejde. Så det er jo bare dejligt. Nu kommer det sikkert bare til at tage ret lang tid, så det er sådan lidt træls, men jeg har erfaret, at det plejer at tage sådan, at den plejer i hvert fald med at uploade og behandle, når vi får tipause, der er kl. 10 om formiddagen. Så plejer jeg lige altid at køre herover til mit værelse, så lige gør den færdig og sådan. Det plejer altid at passe med via pauser. Det er jo faktisk finere, kan man sige. Så ja. Men ja, og mine softboxes, de står stadig der, hvor jeg viste jer, de stod i går. Så det er jo bare lækkert nok. Det er jo stadig kun den ene softbox, jeg kan bruge endnu, fordi at, eller sådan 100% bruge, fordi at ja, der er det. Den her softbox er helt, den virker fuldstændig. Der er det her film, eller det her papir rundt om, som der gør lyset dejligt blødt. Men der er der ikke på den her. Fordi de åbenbart har glemt at give mig et med til dem begge to. Eller til den anden, som jeg viste jer. Så det er sådan lidt ærgerligt, men jeg kan bruge den ene. Det er jo dejligt. Men ja, nu er klokken 08.38, som 22 minutter, så klokken 9, og så skal jeg i skole. Eller til morgensang også i skole, så jeg vil sige velkommen til en ny dag her i mit liv. Den kommer derop, men det går godt nok langsomt, og jeg er stadig på internet, og det er et godt tegn. Men shit, går det langsomt. Det går sikkert hurtigt, når vi alle sammen er kommet i skole og sådan, så nu er der ikke kvarter til, at vi skal i skole, så jeg vil sige, vi ses, når jeg har fået fri fra skole. Så har jeg fået fri fra skole, og det var mega dejligt. Og ja, jeg har faktisk siddet, min computer har faktisk downloadet GTA, er faktisk været så downloadet GTA 5, kan I se her. Den er ved at downloade 44,68 ud af 86,31. Og så tænker jeg sikkert, hvorfor at jeg er ved at downinstallere GTA 5 igen. Men det er simpelthen fordi, at I kan nok godt huske den sidste vlog, jeg lavede. Jeg tror, det var her i går, altså den vlog, jeg lavede i går, hvor det var mandag. Der viste jeg, at GTA 5, det var bare, det ikke lå på mit skrivebord mere af en eller anden mærkelig grund. Og så installerede jeg det fra den der game, eller den der Rockstar Games app, som jeg har på min computer. Men det, så havde jeg GTA 5 liggende på min computer to gange, så GTA 5 fyldte dobbelt så meget. Så det jeg simpelthen gjorde, det var at her i tiphausen, der hvor jeg kørte ned, og så jeg vloggen, den var færdig med upload. Så slettede jeg lige GTA 5, gik ind i indstillinger på min computer, og så slettede GTA 5 derfra. Og så gik jeg ind på Steam, og så stod der installer GTA 5, så trykker jeg på den. Og nu er den ved at installere, og nu er der billedet på skrivebordet igen. Og der er kun en af dem, så det er jo bare dejligt. Så ja, og jeg skulle jo ikke engang betale for det igen, så det var jo bare endnu mere dejligt. Det var jeg sådan lidt bekymret for, men det skulle jeg heldigvis ikke. Den var stadig installeret på Steam. Så det var, selvom jeg slettede det fuldstændig fra min computer, så det var jo bare dejligt nok. Så ja. Og så her i morges, der fik jeg ikke lige sådan en god overraskelse, fordi at jeg kan lige prøve at gå ind på YouTube. Så kan I nemlig se det, fordi det er noget inde på YouTube, der er sket. Hvis jeg går ind på min nyeste video her, så kan I se, at der står hernede ved kommentarerne, der står der, kommentarer er slået fra. Og det er et eller andet med YouTube, de sendte en mail til mig her i morges, eller der så jeg den i hvert fald først. Der stod, at de havde sendt den klokken 2 om natten omkring, så ja. Men der har skrevet de et eller andet med jeg smider mailen her på skærmen, så kan I se, hvad der står. Men en af de trælse ting, der i hvert fald stod, det var, at efter den nye politiklov eller sådan noget, så for at beskytte
børns privatliv og sådan noget ansvaret noget, så ville de så blive kommentarslået fra. Altså når man uploader, så er der den der, som det hedder, børnevenlig, eller hvad det nu hedder, og så er der som der, nej, den hedder, lavet, er denne video lavet til børn, og så står der ja, og så er der en, som det hedder, er denne video lavet til børn, så er der en, hvor der både står ja og nej på, og så stod der på den mail, jeg fik, at hvis man trykker på den til ja, den er anbefalet til børn, så kan man ikke skrive kommentar umiddelbart. Men hvis man vælger den anden, den ikke er anbefalet til børn, der kan man umiddelbart godt, der kan man godt skrive kommentar stadig. Så ja, så jeg ved ikke helt, hvad fanden jeg gør. Men i hvert fald indtil jeg lige finder ud af, hvad jeg gør, så hvis I har nogle spørgsmål til mig, via, som I ville have skrevet som en kommentar, så skriv spørgsmålene ind på min Instagram i stedet for. Den står lige her nedenunder min Instagram, hvis I har lyst til at følge den. Så ja, det er rigtig træls og sur røv, at det er sket, at jeg ikke kan få kommentar på min video mere. Så det er rigtig træls, men ja, nu er klokken snart 3, nu klokken 14.46, så om 14 minutter så udkommer der en ny vlog fra mig, og det er også en unboxing video af de her to softboxes her. Så det er jo bare, det kan I godt glæde jer til, men jeg åbner kun den ene, fordi ja, to softboxes, det er nok ikke så spændende at se, at jeg pakker to ud af dem, så ja. Men nu vil jeg lige sidde her, så imens at og så lige sidde lidt ved min computer og hygge med den. Er vloggen blevet offentliggjort? Det er faktisk lidt tid siden. Det er nu er klokken 15.27, så for 27 minutter siden blev den offentliggjort. Men ja, jeg vil faktisk gerne lige spørge jer om, eller fortælle jer her på YouTube, at jeg vil faktisk gerne, jeg kunne faktisk godt tænke mig at lave en Q&A igen. Så hvis I har nogle spørgsmål til mig, så for eksempel om de her softbox her, jeg fik her i går, hvor det var mandag, eller om jeg har et andet spørgsmål, så skriv dem lige ned på min Instagram profil. Der ligger jeg et billede ud, når den her vlog den er kommet op, så ligger der et billede ud på Instagram. Så det håber jeg, at I meget gerne vil. Så hvis I også har spørgsmål om, hvorfor jeg sagde det, at I kan skrive til mig på YouTube, så vil jeg forsøge at svare på det. Men i hvert fald, det må I rigtig gerne, for jeg kunne godt tænke mig at lave en Q&A til vloggen igen. Så ja, det må I rigtig gerne. Mit Instagram-navn, det står lige her. Så ja, det må I rigtig gerne. Og det der med, da jeg viste det med GTA 5, hvor lang tid det var, hvor lang tid der var tilbage, før det var færdigt, det faktisk gået rigtig godt, kan I se her. Den er på 50,45 GB, der er 86,31. Så det er sådan lidt mere over halvvejs, så jeg tror godt, den kan nå at blive færdig, inden klokken den er alt for mange. Eller når bliver alt for mange, det tror jeg faktisk godt, den kan den her gang. Så det, lad os håbe det. Men ja, I må meget gerne stille mig et par spørgsmål inde på Instagram. Har jeg fået siddet lidt ved min computer, og det der med, at fortælle jer lige før, at kommentar slået fra på min video, når jeg sætter den til, at den er børnevenlig, når jeg uploader sådan noget. Så skrev jeg til Moller, fordi han havde næsten lige lagt en ny video ud på det tidspunkt, så det var jo bare godt. Og så skrev jeg og spurgte, om han kunne forklare mig, hvad man kunne gøre og sådan noget, fordi han havde nok lidt mere forstand på det end mig, altså Moller fra Guld, som der er med i Guldborgs video. Så skrev jeg til ham, og så svarede han det her tilbage, kan I se. Så svarede han der. Korrekt, laver man videoer content til børn, fjerner de kommentarfeltet, og man mister mange visninger på det. Så det må vel betyde, at hvis jeg sætter den her vlog til ikke lavet til børn, så får jeg flere visninger, og så kan jeg få kommentar igen. Så det, men så kommer den nok ikke ud til så mange
børn, som for eksempel min bonuslillebror, som der også ser nogle af mine videoer, så ja. Men det tænker jeg da i hvert fald, jeg vil prøve. Og så med det der med GTA 5 og installering af GTA 5, det er noget rigtig langt, kan I se her. Nu er den op på 61,83 GB, ja, 61,85 GB, den skal op på 86,31, så det kan jeg godt se, der er ikke så meget, der er heller ikke så meget. Den blå streg, den er også over halvvejs, så det er jo godt, så jeg når, den når at blive færdig, inden jeg skal i seng, så det er jo bare dejligt nok. Har jeg faktisk fået spist aftensmad, og det var mega lækkert. Der var et stykke pizza til at svære, sådan en købepizza. Så det var nu lækkert nok, og ellers så var det sådan frikadeller, og sådan nogle små runde frikadeller, og lidt toast og sådan rugbrød og sådan lidt hvert. Så jeg fik en, der var jo kun et stykke pizza til at svære, men jeg fik alligevel lov til at få det sidste, så jeg har fået to stykker pizza. Det var mega lækkert, og så fik jeg også to portioner frikadeller, så nogle små runde, nogle købefrikadeller, tror jeg. De smagte i hvert fald mega godt, så to stykker pizza og to portioner frikadeller. Så det var bare mega lækkert. Og nu med hensyn med GTA 5, så er der ikke så lang tid til, den er færdig, kan I se. Den står på 71,72 GB af 86,31, og den blå strip, den er ikke så lang for at have udfyldt alt det sorte, så det er jo bare dejligt, at det går så hurtigt, så jeg tror, at jeg bliver sådan færdig ved enten ved 7-tiden eller halv 8 deromkring, tænker jeg. Så ja, det skal jeg, tænker jeg, at jeg vil vente på nu, og så redigerer jeg bloggen, når den er færdig, så nu, og så tror jeg bare, jeg har siddet hyggeligt med min iPad indtil der, tror jeg. Yay! 86,31 GB er den oppe på. Så nu er den færdig med at installere spillet. Det kan jeg se her. Der står nemlig spil. Så det er dejligt nu klokken også. 20:39, så jeg når ikke at få redigeret så meget, så, men det er også fint nok, for i morgen, det er onsdag, der har vi botræning, så der får jeg tidligt fri, så der kan jeg godt noget redigere inden, så det var bare dejligt. Og så husk at stille en masse spørgsmål på min Instagram. Jeg har lagt et opslag op på Instagram, når den her video, den her blog, den udkommer, så I kan stille spørgsmål til det billede, der er. For eksempel spørgsmål om min softbox eller sådan noget. Og så, ja, så regner den her video, den ryger altså på, når jeg får den upload, så ryger den altså på ikke egnet til børn, bare lige for at prøve at se, hvad det gør. Og se, om det gør noget bedre noget med visning og sådan noget. Men hvis du godt kunne lide at se med den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv, men indtil da, så hej hej!